Jeg tænkte, det lød mega fedt, at det var blevet en mulighed i Spanien, så det kunne jeg mega godt tænke mig. Jeg hedder Freja Nørgaard Runum. Jeg har gået på HX, men uanset hvilken uddannelse du har taget, så kan du komme med på OPU. Altså jeg tror, jeg har tænkt i mit sabbatår, jeg synes, det var lidt svært at vælge, om jeg skulle tage ud og rejse, om jeg skulle have et arbejde først, hvad jeg lige skulle gøre, hvordan jeg lige skulle kringle den. Og så fandt jeg ud af, at OPU var en ting, og der kunne man jo gøre begge dele på samme tid. Så det tænkte jeg bare var perfekt. Jeg tror, når man flytter hjemmefra for første gang, lærer man en hel masse, og når man så en dag gør det i udlandet, så lærer man jo endnu mere at stå på egen ben og også blive mere selvsikker i, man kan godt klare det selv. Det mest udfordrende ved at være afsted så længe, det var nok dem derhjemme, som man godt ville se og savnede, men jeg tror bare, man skal huske på, at det hele står, som det plejer, når man så kommer hjem, og det oplevede jeg jo også, når jeg så var hjemme med jul. Ja, ens veninder er jo stadig ens veninder, og ja, der sker ikke så meget i Aalborg, så det hele er egentlig meget det samme, så det skal man ikke være så nervøs for. Lige præcis Spanien, så oplevede jeg, at når man arbejder i Spanien, så når man kommer hjem, så er der stadigvæk godt vejr, og det kan jeg bare mærke, det var lige mig, at man kommer hjem, og der ikke er helt mørkt, men at der stadig går solskin, når man kunne hygge sig. Så det tror jeg synes, dagen gjorde dagen lidt længere. Jeg har lært mega meget, så jeg følte mig lidt mere klar til næste skridt, om det så er en uddannelse eller et nyt arbejde. Altså man har fået mega meget erfaring og gå på mod. Altså det jeg vil sige til en, der var lidt i tvivl, om man skulle vælge OPU, det er, at jeg synes, at det er den perfekte kombination af alt det, man godt vil nå i et sabbatår. Man får noget arbejdserfaring, fordi man får et fuldtidsjob, og man skal møde ind hver dag. Samtidig med det, så kommer du også ud at rejse. Du kommer til et nyt land og oplever en masse nye ting, og det vil de fleste i hvert fald rigtig gerne opleve deres sabbatår. Og den sidste ting er også, at man møder med en masse nye mennesker. Og samtidig med det, så får du også den her uddannelse. Så det er sådan lidt en kombination af alle de ting, jeg i hvert fald godt vil nå på et sabbatår, og så behøver man ikke vælge noget fra, men man kan få det hele med OPU.